Svæver det der red gennem natten og vinden. Det er faren med sit barn. Han har ham trygt og varm. Min søn, hvad gemmer du så en bank i ansigt? Så du slet ikke elverkongen? Elverkongen med krone og hale. Min søn, det tåber. Du kære barn, kom. Tag med mig. Vi skal spille spil. Nogle blomsterbunde på stranden. Min mor har nogle gyldne dragter. Far. Hører du slet ikke, hvad elverkongen lover mig? Jeg er rolig, mit barn. Vi tørrer bladet rester nu. Lille dreng, med mig gå. Mine døtre vil passe på dig. Mine døtre fører dig en natlig dans. Og vugge og danse og synge dig i søvn. Min far. Og der er elverkongens døtre. Et dystert sted. Min søn. Jeg ser det præcis. Jeg skinner i piletræerne så godt. Jeg elsker dig. Jeg er lukket af dig. Og er du ikke villig, hvor jeg holder? Min far, nu rører han ved mig. Han har gjort lidelse ved mig. Faderen gror, han rider hurtigt. Han holder i armene det pivende barn. Når gårdspladsen under store anstrengelser i hans arme var barnet dødt.